Jeg kom faktisk lige til at stå og tænke på noget helt andet. Det var bare fordi, nu var vi jo tilbage ved dine rødder i det der Bronx før, ikke? Bronx New York, ja. Ja. Mm. Og så tænkte jeg bare, så kunne vi vel også meget passende gå tilbage til mine rødder. Også okay. Fordi jeg har faktisk rødder uden for Danmark. Okay. Mm, kan du gætte hvor? Paraguay. Nej, det er ikke Paraguay. Nej, jeg hjælper lige lidt. Det er et land med grønne bakker og harmonikaspillere og kolde pints. Det er Brasilien. Fint. Se nu lige gang på mig. Mit røde hår, min lyse hud. Hvor tror du det er? Uruguay. Nej, det er Irland. Åh, nej. Hvorfor siger du det på den? Jamen, undskyld mig. Er det ikke altid pisvejr i Irland? Nej. Irland er et fantastisk dejligt land. Jeg holder så meget af Irland. Og frem for alt, så holder jeg rigtig, rigtig meget af den irske musik. Og nu, Finn, skal vi have en irsk sang. Jamen, det er det så nærmest ligesom på en eller anden måde. Ligesom ikke noget at gøre ved. Finn. Mm. Nu skal du lige tage din ja-hat på, ikke også? Prøv at høre her. Du må gerne være med i den her sang, hvis du vil. Mm. Mm. Også fordi sådan er det faktisk tit på sådan en irsk pop. Hvis der er en, der begynder at synge eller spille, så synger og spiller alle med. Ah, så har jeg lige det instrument, der passer til. Okay. Du starter bare, Jette. Ja, okay. Submerging onto the banks of an urban morning. Lad hungers the first light much, much more than the mountains ever do. And she like a ghost beside me goes down with the ease of dolphins and emerges unled, unshaped, unharmed. For she is a perfect creature, natural in every feature, and I am the geek with the alchemist stone. For all of you who must for all who seek to understand, for having led the path of others, you will find a very special hand. And it is a precious time, and it is the only way for getting nuts among the snow. It's always been, and still it goes, to ponder his death and his life eternally. One bright blue rose outlives all those 2,000 years, and still it goes to ponder his death and his life eternally. Tusind tak skal I have. Mange tak.